Det her er afsnit 4. Afsnit 4 aberøv. Vi er klar til at hænge aberøv. Jeg har været lige siden da han blev født. Jeg talte til mig så meget. Jeg kunne ikke engang se på ham. Så tænkte jeg, fuck, jeg er en grim far. Tænkte jeg, Patrick. Ja, vi skal se. Ja. Farvel. Hej. Hej. Så, ses. Aberøv, sig farvel til din venner. Hej. Sjovt! Au far. Tobias, jeg synes altså ikke, vi skal gøre det her mere. Tobias. Er den ødelagt? Siger du ikke den her, vel? Nej. Gud, aberøv. Du er Aberøv, afsnit 55. Slut. Der kommer mere næste gang.